Er I klar til en lille snak nu? Ja, ja, vi er klar. Okay, så kører vi. Ja. Jeg skal lige spørge jer, I to gyldne løver. Har I som løver tradition for at være her i Skagen til festival? Vi har den tradition, at vi har kommet her med jævne mellemrum siden først i 70'erne. Også at spille? Ja, naturligvis. Vi har faktisk aldrig været som gæster. Vi har altid været at spille. I nogle år der er vi skiftet mellem Tønder og Skagen som andet år. Jeg ved, at I skal videre herfra ret hurtigt. Ja. Hvor skal I hen? Vi skal spille i Esbjerg i morgen eftermiddag. Det vil vi glæde os til. Jeg kan forstå. Det er Gert, der igen mange år har støvet land og rige rundt for at skaffe de bedste musikere, de bedste sangere her til Skagen Festivalen. Det er Gert, der har brugt hele året af sit liv for at vi andre kunne more os en 3-4 dage om året. Men nu siger hun, at hun står... Med en stund, hvem det var. Selv en fattig røv her blev en slags millionær, når han står med sit krus ved den bar. Og pigen med lagtasken gav dig sit smil, da du sang og spillede guitar. Og du smilede igen som til en god gammel ven, så hun glemte en stund, hvem hun var. Her på den lille café ved havnen, her er det sted, hvor jeg helst vender ind. Du har taget mig kærligt i favnen. Det er hos dig, der er det store mit sind. Her sidder dagdrømmeren med sit hus, og ham som har rundet af hånd. Og ham uden arbejde, som bare vil drikke dus, men ellers så glemme i morgen. Sælgeren sælger slet ikke sig selv, for her er han fri og tilpas. Og har du en sang eller noget at fortælle, så sæt dig, så giver jeg en glas. Her på den lille café ved havnen, her er det sted, hvor jeg helst stemmer i. Du har talt mig kærligt i havnen. Det er hos dig, stulmer mit sind. Her på den lille café ved havnen, her er det sted, hvor jeg helst stævner ind. Du har taget mig kærlig i favnen. Det er hos dig, jeg er stulmer. Her på en lille café ved havnen, her er det sted, hvor jeg helst stiller i. Du har taget mig kærligt i favnen, det er hos dig, jeg vil skulle mig selv. Det var Flemming Retbøl, der havde været til Skagen Visefestival. En LP, og det på trods af, at han ikke kan lide studier, men foretrækker den direkte kontakt med et koncertpublikum. Vi bandt kattekilden fast på en myre og tog, fordi vi synes, den kunne fortjene at blive bidt. Vi var ligesom vor herre, og det eneste vi ville have, det var katte.